Vi står ude i min kolonihave og skal til at vaske terrassen, og derfor har jeg jo fået min ven Thomas til at hjælpe. Men det går meget sjovt lidt på højkant, synes jeg. Altså, at vi ligesom konkurrerer mod hinanden. Starter i hver sin ende. Ja, det foregår i 3 etaper. Du starter med noget vand, og bagefter så påfører man rengøringsmiddel, og så til sidst så bruger vi dem her. Så kører den. Det er Jonas. Og herover Thomas. Thomas, ikke? Jo. Så er banen kridtet op, og må den bedste mand vinde. Vi kører, Jonas. Vi kører! Jeg synes, mit stykke det er meget større end dit. Lige nu er det jo også højt solskin. Men det har jo ikke noget med at gøre med, at mit stykke er større. Nej, det er bare fordi, jeg er lidt hurtigere. Ja, vi skal have noget sæbe på. Vent! Sæbe! Klar, Jonas. 3, 2, 1! Nu! Den er ret beskidt, vores terrasse. Der er gået 15 minutter, og nu er vi faktisk klar til at gå i gang med at rense terrassen med den her, som bliver kaldt en T-Racer. 3, 2, 1, kør nu! Jeg bliver meget overrasket over, at Jonas han, kommer så hårdt i gang, altså så hurtigt i gang. Jeg er jo kommet bedst fra start, fordi at, jeg kender terrassen. Jeg har haft kolonier ude i rigtig mange år, så jeg kender hver en lille krog. Jeg er meget bagud. Ingen tvivl om, at Jonas har haft de reneste brædder at arbejde med fra start af. Der er jo ikke nogen tvivl om, at jeg har fået det stykke, som er mest beskidt. Nogle gange før mål, der kan jeg godt blive sådan lidt presset, fordi at når man kan mærke, at man er foran, så gør det lidt ligesom hvis du cykler, der cykler en bagved. Du kan mærke, at han ånder dig i nakken. Jeg synes, jeg hælder ind på ham, da vi nærmer os en afslutning på terrassen. Er vi ikke ved at være der nu? Det er blevet flot, hva'? Ja. Terrassen er vundet, ja. Fordi den er blevet ren. Den er blevet fuldstændig ren, som en ny. Lige præcis, som en ny barnenumse. Tak for hjælpen, vil jeg sige. Altså, tak for hjælpen. Tusind tak, Thomas. Altså, jeg synes faktisk, du var overraskende god. Jeg synes faktisk også, du var overraskende god.